side, nærmer sig lidt udvendigt. 5, Get a Wish, har Derby side. Sikke et eventyr med hesten. 5, Get a Wish vinder på Bo Vestergaard. Da vi går ind i sidste sving, der har jeg følelsen af, at det her det går vejen. Jeg mærker, at der var nok af krudt i tanken. Han er så tilpas over det her. Det er jo mange følelser, der går gennem kroppen. Det er et helt liv, du arbejder for at vinde det forbandede løb, for at sige, der er helt ude. Og når du så vinder det, jamen, så bliver det meget følsomt. Igen må vi bare se i øjnene. Det er den bedste hest på dagen, der vandt løbet, og det er jo sådan, det skal være. Men kort beskrevet, så var han jo i super form, da han årsdebuterede i år i marts måned. Og det var tidligt. Han kom ud efter en vinterpause. Han tordnede banen og ondte ud og vandt på 12. Så gik der lidt grus i maskineriet først på sommeren. Og det vil faktisk sige, at Get a Wish måtte have fri i en 4-5 uger og hvile sig. Men heldigvis så var han så gennemtrænet og havde så meget rutine, at jeg tror, jeg faktisk blev et lille plus for ham. Så sidste start, det var et arbejdsuheld, der blev en omstart. Han var lidt gear på dagen. Jeg havde varmt ham lidt for lidt. Han var for frisk og havde ikke helt taget de signaler, han sendte. Nu er der en start her i Aalborg på søndag, Grand Circle, som er det sidste klassiker, som egentlig er tilbage for de her unge heste. Jeg vil sige, at det sidder ikke mere i baghovedet til på søndag, end det gjorde i alle de andre løb. Men han er sådan, som han er, og han skal lige have lov at rasse sig af, da det første stykke vej, og så er han egentlig i bund og grund som en bil at køre. Og han er en temperamentsfuld herre, men det har også sin charme. Jeg vil hellere have spor 8 frem for spor 1. For vi ved jo, at spor 1 er et lidt klemt spor, og der er knap så meget fart på bilen derinde, så det er lidt med, hvordan han lige har det på dagen. Normalvis er han jo egentlig stabil nok, og det er bare at køre ham op til startbilen og lade ham ordne det selv. Men ja, der er da en lille hurdle ved det, der er det. I morgen fredag går han hans sidste arbejde, og jamen, så er alt, som det skal være. Han kommer i samme form, han kommer i samme skik, altså samme helsetilstand. Så det er klart, at jeg er helt sikker på, og jeg er helt tryg på, at han leverer godt løb på søndag. Han er allerede tiltænkt en start, og det er også derfor, han ikke kan starte de sidste 6 uger i Oslo i noget, der hedder Axel Jensen. Det er et 4-årsløb med 300.000 til vinderen, så den plan den er helt klar. Det er 1600 meter, og der skal han starte næste lørdag. Frem efter det er det slut for i år. Det er helt sikkert, men igen så siger jeg, så ligger verden åben. Han har alle muligheder. Han kommer til at blive en tophest, der kan klare sig i den øverste klasse også. Han går tungt belastet. Han har aldrig haft vattetræk i. Han har været trænet sparsomt hele 4-årssæsonen, så jeg glæder mig til at se forestillelsen for Get a Wish, det gør jeg.